dukken. Er den skaffet af vejen? Ja. Du er halvvejs ude i friheden, Eberfrø. Så gad jeg nok at se, hvem der kan stoppe mig nu. Hej, det er Aske. Jeg vil bare høre, om du har fået mine beskeder. Jeg savner dig helt vildt. Møs, møs. Lad dig være. Aske, det er super sødt, at du kigger forbi. Er I ikke kæreste, eller hvad? Vi har ikke snakket sammen i en uge. Ej, Jessica, han fyr på besøg. With will. Det er bare ikke så godt i dag. Ej, okay, det er bare Aske. Vi ses jo bare en af dagen, ikke? Jo. Den danske legetøjsgigant Philip Eberfrø løslades nu, i det alle beviser imod ham er forsvundet. Der er noget galt, menneske. Jeg kan mærke det. Det ligner den ikke bare den gamle på en frit. Det ligner lort. Så noget stof har man sgu da ikke liggende. Medmindre man bygger opslagstavler for julemanden. Det er en stor dag for mig. Jeg er nødt til at være der, når det stikker ham løs. Not that, og sikke omgivelser. Hey Jesus. Halløj på terrassen. Er der plads på madrassen? Uncle Stuart. Yes, sirina. Jeg er ganske vist lige spist, men man kan altid lige klemme et bid mere. Er det ikke rigtigt, Rune? Bot, bot. Skål for friheden. Jeg lytter. Du holder øje. Lige nu er jeg kun interesseret i at få fingrene i de børn. Du har set billederne, ikke? Kommer du ud af den telefon? Hvorfor sidder du og snakker til din bamse? Kan du ikke bare passe dig selv? Jeg ved ikke, hvad det er, du har gang i. Vil du være ninja, eller vil du ikke være ninja? Jeg skal nok finde ud af det. Next level. Tid til at få kridtet de sko. Tag dig i nakken op ad bakken mod et højere plateau. Next level. Prøv at valg om at stoppe, hvis lejen er god. Klar til næste niveau. Den her er svær at tåre. Next level. Who the fuck are you? Hvad fanden lort du er? Vi er på mission. Sjov som du glemmer det, lige så snart telefonen ringer. Kæft, du er en dårlig ven. Ja, du er en dårlig ninja. Vi skal så gang med 10 bitches. Fuck. Hey ladies, I could you smear me in on the back? Then I can smear you in on the front.